Og det betyder altså, efter der er gået en retssag i gang mod begge ejere, at får de ikke betalt de her, så kan de myndighederne i USA gå ind og inddrage i deres virksomheder. Spændende at se, om det skal blive et nyt problem for Fremad Amager med beretningerne om de nye ejere, at det skulle være nogle kompetente folk i forhold til at drive virksomhed. Og der skulle være en helt anden ro på end under Waterfront. Men de her bedragelige sager, det var altså ikke nogen, som Allan Ravn og kompagni, de havde fået lukket ud af Wallace, da de var i snak om overtagelsen af klubben. Det er på trods af, at der ikke skulle et større detektivarbejde i gang på Google for at finde ud af, at der var lidt malurt i bæret på den front. Så selvfølgelig en smule ærgerlig start på det nye ejerskab. Men der blæser andre positive vinde ind over klubben, og nu blæser Fremad Amager ned mod Jammerbugt. Kanstrup med et nyt forsøg ud fra sidelinjen. Og se om der kan komme mere succes i det den her gang. Bliver snittet videre. Lump kæmper med kollego. Han kan ikke vende den tilbage på Jakob Hård. Fint fundet af Mikkel Basse. Har han ind i banen, der er god plads. Lukas Arne skal ind og trykker i, og her har han forsat fin power i sin afslutning. NDI, han har øjnene på den hele vejen. Fint driver har han før. Kommer godt ind. Får også masser af pladser i Jammerbugt. Noget af det, Nabil Trabelsi har snakket om, det er, hvordan de skal forsvare sammen. Vi ser den her underlige Pimentel. Og så er der altså oceaner af plads. Natami vipper op på Butchi, og Butchi igennem, og her finder han forringen! Starter 2022, jagten på at overleve i Nordic Bet Liga. Det er godt vippet videre. Den nye mand, Jan Butche, iskold, ligger den ind bag Prytz. Så kan det godt være, at Fremad Amager har stået for de fleste chancer. Men den her, den tager de imod Jammerbugt. En lussing til Fremad Amager, og det er godt vippet frem. Kanstrup sidder ikke tæt nok på ham. Og Butche over i det lange hjørne. Jan Butche, og smidt spændende CV, en mand, der har været potentiale i, er potentiale i, stadigvæk kun 22 år gammel, været omkring Lille og Bielefelds ungdomsafdelinger. Det vidner om kvalitet, og den kvalitet, den viste han også i det her tilfælde. 1-0, Jammerbugt. Fortsætter direkte op til hjørnespark. Og nu er det, der lige skal ro på bagsmækken igen Fremad Amager. Ellers rigtig lovende takter. Hjørnesparket saves ind. Og danser der en City B falder den ned for. Men afslutningen, den savner meget. Ismail City B, 20-årig defensiv spiller.
Det er også en ganske fin mulighed, der pludselig ligger for fødderne af ham. Lige omkring pletten.